Jesper Christiansen, Varde Atletklub, de er klar til nyt boksestævne her på fredag i Lærbyshallen. Og I er ved at gøre de dygtige boksere klar til stævne. Hvor mange stiller I op med? Ja, denne gang der stiller vi med 9 boksere, og det er mange år siden, vi har kunnet stille med 9 boksere, og så er de knalddygtige, dem vi har nu, så det ser spændende ud. Er de ved at blive en ny, skal vi sige, gylden generation, I er ved at opfostre? Det tror jeg på, altså. Vi har jo lige fået 3 bokser på landsholdet, en U15 dreng, en U17 pige og en elite herre. Og der er flere på vej, det er jeg ganske sikker på. De er bundseriøst unge mennesker, vi har, så det bliver spændende. Hvorfor er det lige nu? Og ikke for 5 år siden? Jamen det kan jeg fortælle dig, for vi startede ungdomshold for nok nærmere de 5 år siden. Og det er lidt det, der skubber på med nogle fra ungdomsholdet, der kommer op nu, og så har de ligesom lært alle grundtrin og hvad det vil sige, og træne hårdt og gå op i den her sport her. Men som sagt, så stiller I med 9 bokser, og hvad kan vi forvente af dem? Jamen, vi kan forvente nogle hammer gode kampe. Vi kan nævne vores lille Gustav Mortensen, han skal bokse en revanchekamp. Han tabte finalen til JM til Victor Håling fra Hornslet, og de mødes igen. Og vores elite landsholdsbokser, Sean Larsen, han skal møde en sværvægter, der vandt sølv til JM og sølv til DM. Hvor Sjøren så rykker en vægtklasse op, der venter en hård kamp for ham også. Men det gør det generelt for alle vores bokser, de er masset godt, så vi glæder os helt vildt. Og så når stævnet er overstået, så går der ikke lang tid til, nogen af dem skal i gang igen? Nej, så har vi Sjøren Larsen, han skal bokse nordiske mesterskaber, ja. I Gilleleje i starten af april. Så det bliver spændende. Ja, det gør det. Hvor mange er det, I selv stiller med? Altså, I stiller med 9, men jeg tænker på, hvor mange bokser går i ringen på fredag? Vi får 14 kampe, som det ser ud lige nu. Vi får 7 ungdomskampe, hvor de vokser mere, end vi gør de op til 19. Og så får jeg 7 elitekampe. Og det er den største vejer 108 kilo, og den mindste vejer 38, så det er noget af et spring. Så der bliver smæk på skillingen? Det bliver kanon godt, det er jeg sikker på. Ja, det er her. Så der kommer noget bund i. Melissa Mortensen, du skal jo også i ringen nu her på fredag. Ja. Hvem skal du møde? Anna? For Hornslet. Er det en dygtig bokser? Ja, hun er en dygtig bokser. Men du er dansk mester. Ja. Så er der vel ingen, der kan slå dig? Det ved jeg ikke, om jeg vil sige. Altså, der er jo selvfølgelig mange andre dygtige bokser, sådan noget. Det er også rart at få god modstand og sådan noget. Ja. Hvordan bliver man egentlig dansk mester? Det kunne jeg da godt tænke mig at vide. Man træner hårdt for det, og så går man selvfølgelig også meget op i boksning. Og så får man, man får lov at træne til at deltage i det, man er dygtig nok. Og så er der et stævne der i Esbjerg, som det så var i på Dokken der, som vi så deltager i. Og så får man så et kamp efter, hvor mange der så er i sin vægtklasse. Der var kun én i min vægtklasse, der fik jeg kun én kamp. Men efter hvor mange der er, så kan man risikere at få 3 kampe. Okay, og det gik jo godt. Ja. Gustav Mortensen, du skal også med til stævne her på fredag. Ja. Hvor mange stævner har du prøvet før? Jeg tror, jeg har 18 kampe. Ja, hvordan er det gået? Det er gået fint. Jeg tror, jeg er vundet som halvdelen der omkring. Ja. Ja. Hvordan er mulighederne så på fredag, tror du? Ja, jeg tror, de er gode. Ja. Jeg tror, jeg har bokset en god kamp med ham før. Og sådan noget. Så du ved, hvem du skal møde? Ja. Ja. En for Hornslet. Er det sådan, at man lægger taktik i din alder, eller går man bare ud og bokser? Jamen, man snakker om, hvad man kan gøre og sådan noget. Okay.
Sean Larsen, her til stævnet på fredag, der skal du bokse sværvægt. Du er 19 år gammel. Ja. Kan man at være i sværvægt i den alder? Jeg er normalt heller ikke i sværvægt, men jeg plejer at være lidt sværvægt. Men det er, fordi Jesper har lavet en kamp til mig i sværvægt, så den tager jeg selvfølgelig op. Men har du så været nødt til at tage nogle kilo på, eller hvad? Nej, jeg ligger normalt på de der 84-85 kilo. Jeg plejer at tabe mig op til kampene, ja. Så det er bare min normale vægt. Okay. Men hvad skal vi så forvente af dig? Fordi altså, du har jo ikke haft så forfærdelig lang tid herinde i Varda V-klub. Du er lige kommet til i år. Ja, men vi skal helt sikkert forvente en god kamp. En stærk modstander, jeg skal møde for onsdag i dag, og jeg forventer en god kamp. Thank you.